En mor ser sin 14-årige datter blive slæbt væk. Soldaterne taler et fremmed sprog. Hun kan høre hendes døtres råb i det fjerne, men hun kan intet gøre. Det er år 1220. Sted: Khorasan-regionen i det gamle Persien. Datteren hedder Saryya. I dag ville hun bare blive en nummer. En mere katalogpost i et system, som verden aldrig havde set før. Navnet hendes mor havde fløjet for hende siden fødsel. Det navn, som var generationers håb, ville blive slettet på dagen, hun blev taget. Fordi hvad der skete næste 800 år, ville ikke være almindelig krig. Det var ikke blot erobring, som verden havde kendt det. Det var noget biologisk, noget genetisk, noget systematisk. Noget, som stadig påvirker DNA hos millioner af mennesker verden over i dag. Det er historien om, hvordan en mand, en leder kaldet Genghis Khan, designede en helt ny form for imperialisme. Han erobrede ikke blot lande og byer, han erobrede fremtiden selv. Han gik efter det mest grundlæggende: reproduktion, genetik, kontinuitet. Han indså noget, som ingen anden erobrer før ham havde forstået. Du kan tage en by, men byen kan gøre oprør. Du kan tage et land, men landet kan blive genvundet. Men hvis du kan kontrollere de kvinder, som føder næste generation, hvis du kan systematisere deres reproduktion som en militær operation, så ejer du fremtiden i evighed. Hvis I er her for at høre historier, som verden glemte, abonner nu. År 1160. En dreng ved navn Temujin bliver født på Mongolias steppe. Hans stamme er ikke blot fattig, de er næsten udstrakt, svage, konstant presset af stærkere fjender, som omgiver dem på alle sider. Verden omkring ham er brutal på måder, moderne mennesker næppe kan forestille sig. Der er dem, som takker, og dem, som bliver taget fra. Der er dem, som styrer, og dem, som bliver styret over. Ingen mellemvej, ingen forhandling, ingen nåde for de svage. Stenbeverden var ikke romantisk, den var ikke eventyrlig, den var død. Hver dag var kamp for overlevelse, hver nat var potentiel tilintetgørelse. Når stammen hans var svag, blev deres søer og døtre taget. Når de var hungrende, spiste de deres heste. Når de var desperate, solgte de deres børn for at overleve endnu et år. Temujin lærte siden barndom, at svaghed ikke bare var skam, det var dødsdom. I 9-årsalderen bliver hans far Yesugei forgiftet af rivaler fra nabostammer. Det var ikke bare et militært nederlag, det var en ritualistisk udslettelse. Hans far blev behandlet ikke som fjende, men som uværdig fjendes, uden æresomkreds, uden respekt. Hans mor, Hølyn, må klare sig selv med flere børn, nogle små, nogle næsten voksne. De lever af rå fisk fra floderne, af alt hvad jorden kan give dem, af ingenting. Hun bliver næsten blevet slavificeret af andre stammer. Hun overlever kun fordi hun er kyndig med medicin og urter. Temujin ser sin mor blive krænket, manipuleret, næsten opgivet. Men hun overlever. Og i hendes overlevelse lærer Temujin sit første store lektie. Folk, som bliver presset længest inde i hjørnet, de udvikler den hårdeste vilje. Han lærer én ting i sin barndom, som aldrig forlader ham. At være svag betyder at blive tilintetgjort. Svaghed er dødsdom. Barmhjertighed er fantasi. Kun styrke betyder noget. Kun magt. I 16-årsalderen møder han sin første store tab, som former hele hans filosofi. Hans forlovede, en pige kaldet Børde fra en naboklam, bliver kidnappet af rivalstammen Tatar som direkte provokation. Det er ikke blot et angreb. Det er et ritualistisk forsøg på at ødelægge hans reputation. Han søger desperat efter hende i månedsvis. Hver dag er en ny misfornemmelse. Hver nat er fyldt med værste tanker, voldtægt, tvang. Måske død, måske værre. Da han til sidst finder hende, er hun gravid. Han ved aldrig, hvem faderen er. Han ved aldrig, om barnet er hans eller hans fjendes. Usikkerheden ville kunne have ødelagt mindre mænd. Det kunne have gjort ham voldelig eller irrationel. Men i den nat sker noget kritisk i hans sind. En beregning. En logik, som bliver fundamentet for alt, han senere bygger. Kvinder er ikke blot bytte. De er ikke blot priser, som man kan tage og kassere. De er fremtiden. De bærer det næste kapitel. Og den, som kontrollerer kvinder, den, som kontrollerer deres kroppe, deres reproduktion, deres fødsel, han kontrollerer morgendagen. Denne erkendelse bliver vendepunktet i hans liv. Fra det øjeblik tænker Temujin anderledes end alle andre krigsherrer i verden. Mens andre erobrerer fokuserer på guld og territorium og militærmagt, fokuserer han på noget længerevarende. Noget mere permanent. Noget, der bliver ved efter han dør. Noget, som lever videre i blod og gener. Han begynder en helt ny form for erobring.
Ikke som traditionalisme, men som videnskab. Ikke som kaos, men som system. År 1200. De splittede klaner på steppen samler sig. Efter årelang borgerkærke imellem stammerne erklærer de samlet Temujin for Stor Khan. Han tager navnet Genghis Khan. Erobreren af alle, universherskeren. Men hans vision handler ikke om at erobre byer traditionelt som anden krigsherre før ham. Det handler om at systematisere erobring gennem biologi, om at lave imperialisme ikke som militærkraft, men som genetik. Han samler omkring sig ikke blot soldater og generaler. Disse ved han, hvordan han skal bruge. Han samler også skrivere, som senere kaldes administratorer. Mennesker, hvis job det er at dokumentere alt. Hver beslutning, hver handling, hver person. Absolut alt skal registreres. Han samler administrative ledere, som kan bygge systemer så store, at de virker helt af sig selv. Ikke personer, men maskiner. Han samler læger, som har studeret kvinders anatomi og reproduktion. Mænd, som ikke bare ved, hvordan kroppen fungerer, men hvordan man manipulerer den. Hans organisation bliver en hybrid mellem militær og videnskabelig institution. Det er ikke blot hær. Det er fabrik, det er laboratorium, det er maskineri. Instruktionen gives klart til hver militær enhed. Før du anfalder en by, skal du vide, hvor mange kvinder der er, hvilken alder præcist, hvilken sundhedstilstand, familiestatus, tidligere børn. Alt skal dokumenteres af spioner, før angrebet engang begynder. År 1209. Første stor test. Tangut kongedømmet i Centralasien. En stor militær magt, som tror, at de kan stå imod den nye mongolkraft. Mongoler kommer ikke som traditionsrige plyndrere, som krigsfolk før dem. De kommer som en organiseret maskine. Der er ikke tilfældighed. Der er ikke improvisering. Der er plan. Der er protokol. Der er dokumentation. Efter at byer falder, bliver mændene henrettet eller slavificeret efter standard krigsprotokol. Det er der intet nyt i. Men kvinder, de bliver behandlet helt anderledes. De bliver separeret med kirurgisk præcision baseret på den forudgående dokumentation af spionerne. Kategori 1. Fertile kvinder fra 14 til 30 år uden synlige defekter eller sygdomme. Fuldt tandede, normale proportioner, fysisk stærke. Disse bliver klassificeret som primære reproduktive enheder. De er det vigtigste inden for systemet. Kategori 2. Kvinder fra 31 til 40 år. Gerne allerede med børn som bevis på fertilitet. Disse er mindre værdifulde end kategori 1, men stadig brugbare. Sekundære reproduktive enheder. Kategori 3. Alle andre. Piger under 14, kvinder over 40, syge eller fysisk. Mangelfulde. Disse bliver klassificeret som ubrugelige. Deres skæbne bliver stille og uden vidne. Helt enkelt. De accepterede kvinder for deres håndled mærket med blæk. Koderne betyder mongolsk ejendom, reproduktiv værdi, tildelt status og nummer. De er nu ikke længere mennesker. De er inventar. De bliver placeret i vogner, ikke almindelige vogne, men specielle vogne konstrueret ikke for at transportere gods, men for at transportere mennesker som varer. Hver vogn har rum opdelt efter funktion og stadiet af reproduktion. En sektion for nyligt fangede kvinder i deres første chok, før de accepterer deres nye virkelighed. En anden sektion for allerede gravide. En tredje for kvinder, som netop har født og stadig ammer deres børn. En fjerde for de uproduktive, ventende på deres skæbne. Hver vogn har sine garde, hver vogn har sin protokol. Der er intet tilfældigt. Mongolske læger begynder eksperimenter, krydderurter til at øge ægcelleproduktion, specielle diæter til at maksimalisere frugtbarhed og fertilitet, primitive kirurgiske operationer til at reparere reproduktive problemer. Hvis en kvinde ikke bliver gravid inden for 3 måneder, bliver hun undersøgt af læger. Hvis problemet er fysisk, opereres der. Hvis problemet er psykologisk, bruges tvang og isolation til at motivere hende. Dokumentation begynder. Hver handling noteres. Hver interaktion registreres med dato og tid. Hver graviditet bekræftes og dokumenteres. Hvert barn klassificeres ved fødslen baseret på fysiske karaktertræk. Øjenfarve, hårfarve, hudfarve, kropsbygning. Alt bliver noteret. Kvinder er nu ikke længere mennesker i denne sammenhæng. De er fabrikker. Biologiske produktionsfaciliteter. Og staten ejer fabrikken helt. Absolut. År 1211. Genghis Khan vender sine arméer mod Jin-dynastiet i Nordkina, en af tidens største og rigeste civilisationer.
Dette er ikke lille kampagne. Dette er det store slag. Mongoler tager ikke blot militær kraft til sig, de tager også over 40.000 fertile kvinder i en enkelt kampagne, en enkelt operation. Skriver, noterer alt. Hver voldtægt registreres, hver graviditet dokumenteres, hver fødsel klassificeres nøjagtigt, by efter by, region efter region, erobring efter erobring. Det samme mønster gentages med mekanisk præcision. Der er ingen variation. Der er ingen barmhjertighed. Systemet fungerer som planlagt. År 1213 viser arkiver et chokerende tal. Over 100.000 kvinder bliver transporteret i karavanerne, som følger hovedarméen. En hel befolkning af kvinder. En anden hær organiseret ikke for kamp, men for reproduktion. En hel struktur af mennesker, som bliver behandlet som militært forsyning. Disse 100.000 kvinder skal føde børn. Disse børn skal være mongoler. Deres børnebørn skal fortsætte genetikken, generationen efter generation. Et helt folk programmeret gennem blod og arvemateriale. Det er ikke længere krigsbytte. Det er industrialisering. Det er blot fabrikation på massiv skala. Læger, som blev uddannet i dette system. Administratorer, som styrer det daglige. Protokoller, som regulerer hver handling ned til mindste detalje. Straf for de, som bryder protokollerne. Hvis en kvinde nægter at spise, fordi hun håber at dø, bliver hun tvunget til at få mad uden stop. Hendes kæber bliver holder åben. Maden bliver dyppet direkte ned i hendes hals. Hun skal overleve, fordi hendes reproduktive værdi ikke må ødelægges. Hvis hun prøver at forhindre graviditet gennem selvmedikation med urter eller andet, bliver hun lænket til konstant overvågning. Hendes hænder bliver bundet. Hun bliver fysisk tvunget til at ligge med tildelte mænd flere gange dagligt. Hvis hun prøver at dræbe sit eget foster, fordi hun ved, hvad det betyder at føde for fjenden, bliver hun offentligt tortureret som advarsel til de andre. Hendes tortur bliver ikke privat. Det skal være eksempel. En kvinde, som senere skrev ned sin oplevelse. En kvinde, som overlevede og lykkedes at skjule sine noter. Hun beskriver mødet med dette system ikke som værk eller ondskab, men som koldt velordnet gru. De torturerede ikke ud af vrede eller impuls. De torturerede ud af protokol. Hver slag blev talt. Hver skrig blev noteret i logbogen. Musikere kunne næsten høre maskineriet køre. Systemet skulle virke perfekt. Det var som om smerte selv var blevet industrialiseret. Det værste var ikke smerten selv. Det værste var viden om, at dette var planlagt, systematiseret, dokumenteret, at jeg var en enhed i en større operation, en statistik, ikke en person, en produktionsenhed, som manglede output. Hendes ord, disse få notater, som overlevede århundrederne, de fortæller mere end hele militærhistorien om, hvad der virkelig foregik. Årene går, årtier, århundreder nærmest. Genghis Khan dør i 1220. Men systemet dør ikke. Det fortsætter med hans sønner og grandsønner, som var uddannet i at tænke præcist som ham. Ögödei, hans søn, udvider det vestover mod Europa. Mønke, hans barnebarn, anvender det i Mellemøsten mod de islamiske stater. Kublai Khan, hans yngste barnebarn, skalerer det massivt i Kina. Hvad der startede som taktik bliver tradition. Tradition bliver doktrin. Doktrin bliver imperiet selv. Det bliver ikke bare militær strategi, det bliver kulturel normer. Det bliver de facto lovene i hele imperiet. Hver erobring følger samme mønster. Hver befolkning bliver modificeret. Hver generation bliver genetisk ændret. Planmæssigt, systematisk, uden sentimentalitet. 1800 år senere, år 2003, modern genetik er højteknologisk standard. Amerikanske og europæiske videnskabsmænd analyserer Y-kromosomerne hos millioner af mennesker verden over. De søger efter genetiske mønstre, oprindelsesmarkører, arvinglinjer. De forventer at finde tilfældige mønstre. Genetisk tilfældighed, som man finder almindeligt. Resultatet chokerer videnskaben og ændrer, hvordan verden forstår historie. 16 millioner mænd på jorden i dag er direkte genetiske descendenter af Genghis Khan og hans nærmeste familie. 16 millioner. Det er en af hver 2 mænd på jorden, som bærer hans DNA. I Mongoliet, 8% af hele den mandlige befolkning, så høj andel, at det ses ikke bare statistisk, men også fysisk. I Centralasien 3% eller højere på mange områder. Selv i Østeuropa, hvor mongolekspansionen var kortvarig og mødte større modstand, er der genetiske spor, som forbliver målelige selv efter 800 år. Dette er ikke filosofi,
Dette er ikke fortolkning. Dette er ikke spekulativ historieforskning. Dette er målbar genetisk virkelighed. Dette kan reproduceres. Dette kan verificeres. Det er ikke blot topland og lande, der blev erobret. Det er blodlinjerne selv. Det er fremtiden selv, som blev erobret og ændret permanent gennem systematisk biologisk modifikation. En genetiker ved Oxford University udtaler i en dokumentar: det er som om en mand besluttede sig for at skrive sit navn ind i menneskehedens DNA for evigt. Ikke gennem monumenter, ikke gennem bøger, men gennem blod. Hver generation han påvirkede, videreførte hans genetiske kode til næste. Hver generation udvidede hans genetiske indflydelse. Hans erobring endte ikke, da han døde. Den fortsatte faktisk. Denne erobring lever videre i hver mand, som bærer hans marker. Dette er erobring på et helt andet niveau end almindelig militær sejr. Dette er erobring af tiden selv. Arkæologer graver år efter år. De finder massegravene. Ikke 1, ikke 20. Hundredvis af massegraver spredt over hele Centralasien. Nær Bukhara, nær Samarkand, nær Merv, de gamle handelsbyer, som blev erobret og systematisk processat gennem dette system. Unge kvinder. Børn. Nogle gange mor og datter sammen. DNA-analyse bekræfter, at de virkelig var familie. De havde død på samme sted hundredvis af år senere, deres knogler stadig sammenvokset i død, som de ikke kunne være i liv. Deres sidste øjeblik var sammen. Det er det eneste, vi kan gøre for dem nu, at bekræfte, at de ikke blev helt adskilt. Skeletter viser tegn på kronisk underernæring. Markeringer på knoglerne, som viser årelang dårlig ernæring. Ubehandlede knoglebrud, som lægte forkert, fordi der ikke var læger til at behandle dem. Slitage fra tvangsmarcher. Deformiteter fra at have født for unge. En arkæolog fra University of Cambridge bemærker, at nogle kvinders knogler viser tegn på systematisk vold. Samme type brud igen og igen. Samme placering. Det kunne kun forekomme, hvis det var strukturel vold. Systematisk vold. Protokolleret vold. Ved siden af deres knogler ligger spædbørn. Uden mongol begravelsesritter. Uden respekt. Kastet ind uden ceremoni eller anden respekt. En baby blev muligvis dræbt ved fødslen, fordi hun var pige. Klassificeret som ikke værd at opdrætte som mongolsoldat eller som enke. Hendes små knogler viser tegn på vold. Hendes skalle har meget små frakturer, som passer med specifik type drab. En anden navlestreng blev fundet stadig viklet omkring moderens ribben. Moren havde givet efter for denne lille pige. De blev ikke adskilt engang i døden. Dette er ikke myte. Dette er ikke legenda. Dette er ikke fantasibil. Dette er arkæologi. Dette er skeletter. Dette er fysisk bevis, som kan røres og måles og analyseres. Knogler lyver ikke. DNA lyver ikke. Frakturer lyver ikke. Dette er det eneste bevis, som verden prøvede at skjule ved at simpelthen ikke se hen på det. Ikke gennem aktiv destruktion, men gennem passiv ignorance. Verden ville ikke se. Verden ville ikke høre. Verden ville ikke anerkende, at dette skete. Men historien bliver aldrig helt glemt. Den lever i blodet, i generne, i millioner af mennesker, som aldrig vidste, hvor deres blod kom fra. I hver generation, som fortsætter det genetiske arvelinje, uden at vide sin egen historie. Genghis Khan døde for 800 år siden på steppen, som han erobrede. Men hans arv lever stadig. Ikke i papir eller træ. Papir brænder. Træ råtner. Men i væsken, som løber gennem vores kardiovaskulære systemer. I cellerne, som udgør os. I det DNA, som vi giver videre til vores børn. Han erobrede menneskehedens DNA lige så systematisk, som han erobrede landene. Han skrev sit navn ikke i historie. Han skrev det i genetik, hvor det kan læses af enhver med kendskab til de teknikker, der skal til. Og til den dag i dag kan videnskab bevise det, kan demonstrere det, kan verificere det. Dette er den ufortalte historie. Dette er, hvad imperier aktivt ikke ønsker, at I ved. Dette er, hvad historikere undertrykte, fordi det forekom for grufuldt til at være sandt. Men det er helt sandt. Hvis I fandt denne historie værd at høre, en historie, som verden ville glemme, så abonner nu. Del det. Fortæl dine venner. Fortæl din familie. Fordi nogle stemmer fortjener at blive hørt. Selv når de kommer fra 800 år siden. Selv når de kommer fra kvinder uden navne, uden ansigter, uden historie. Denne kanal dedikerer sig til at give stemme til dem, som verden glemte. Vi ses næste gang.